Sverige. Sveriges hovedstad er Stockholm, og nabolandene er Finland, Danmark og Norge. Deres forventede levealder. Kvinder er det 84, og mænd er det 79 år. Og det er et i-land, og deres befolkning er 998,1799 og klimaet i det nordlige Sverige er det typisk mere koldere end det sydlige Sverige. Sproget er svensk, og de er hovedsageligt kristne. Råstoffer. Jeg nævner nogle få råstoffer, som findes i Sverige. Zink, et metal, som man bruger til at lave mønter, elektriske batterier og kan findes i nogle vitaminpiller. Bly, et blødt og giftigt metal, som man bruger til glaseret tagsten, krystalglas, specielle lyskilder og meget andet. Kobber, et tungt metal og bruges hovedsageligt i ledninger og til at lede elektricitet og varme. Sølv, det mest hvide og det mest skinnende af metallerne, og det der har højeste elektriske og termiske ledningsevne blandt grundstofferne. Sølv er et tungt metal og et ædelmetal. Tømmer er træ og kan bruges til at lave møbler, huse, gulv, køkken, papir og mange andre ting. Og det var det.